Vi afsluttede underholdningskoncerten. Danmarks Radio, København Kalundborg og Kortbilledsenderen. Nu følger i serien Hørebilleder fra dagliglivet et besøg i en moderne kommune. Ved mikrofonen redaktør Svend Petersen. Radiovognen kører ud af en af hovedvejene i Gladsaxe for at samle indtryk fra en moderne arbejdende kommune. Vi er her på Gladsaxevej. Den stiger op mod et af de højeste punkter inden for kommunens område, og asfalten er unægtelig noget koparret efter krigen. Og her er den ydre ringvej, Bagsværvej, endnu nyere end Gladsaxevej, og endnu ikke helt færdig. Men der bliver engang en attraktion for alle søndagskørere, bilister og cyklister. En førsteklasses vej med skønne omgivelser. Og så gør vi en lille afstikker bort fra al den asfalterede saglighed. Vi må nemlig ikke glemme de mange idylliske villaveje i Gladsaxe. De er andet og mere end trafikårer. Det er veje med præg af beboerne og deres liv, med duft fra frodige haver og glade stemmer fra legende børn. Man venter ikke så nær København at finde så meget naturskønhed, som Gladsaxe Kommune rummer. Ved Bagsværd Sø ligger også den skønne Aldersvile Slotspark, hvor børn og ungdommen, både på land og på vand, har den dejligste tumleplads. Men vi må løsrive os. Der er meget endnu, vi skal se på. Her kommer vi nu forbi den ældgamle Gladsaxe Kirke, opført i det 12. århundrede, og kommunens ældste bygning. Og her er det nye moderne rådhus. Her lægges de millionbudgetter, der skal til for at sikre kommunens sunde trivsel. Det ligger så nær det gamle, hyggelige rådhus, at de to rådhuse vidner om den kolossale udvikling, kommunen har gennemgået i de sidste årtier. Lad os gå indenfor. Sådan ser her altså ud. Og rådhuset fortæller lidt om kommunens størrelse. I mødesalen holder sognerådet møde. Fra byplanudvalget er der uden indstilling fremsendt forslag til en byplan i store træk for hele kommunen. Når nu skal tage stilling til det foreliggende byplanspørgsmål, må vi erindre, at vi nu har 30.000 indbyggere, og at vi i byplanen regner med, at der om 30 år vil være 75.000 beboere i kommunen. Indretter vi beboelseskvarterer for alle disse mennesker, må vi også sørge for, at der er erhvervsmuligheder til stede. Og derfor har vi i byplanen fastlagt 2 kvarterer til industri. I det ene kvarter er der allerede opført mange fabrikker, mens det andet kvarter endnu ligger som åbne marker. Vi må også sørge for, at trafikforholdene bliver tilfredsstillende. Fra gammel tid fører landevejen fra Eksportvej gennem kommunen, og i løbet af få år vil 3 store veje blive færdige. Ringvej B3, Ringvej B4 og Bagsværvej, Parkvejen, Harskovvejen, der bliver 100 meter bred. Men det er ikke nok. Vi må også have trafikmidler, og her vil den elektrificerede Stangerupbane ført ind til Københavns midte være overordentligt fyldestgørende, ikke mindst til udflugter i de naturskønne egne omkring Harskoven og Bagsværd Sø.
Et ungt par skal indtræde i den hellige ægtestand. Også det kan ordnes på rådhuset. Det er sognerådsformanden, der har hvervet som giftefoged. Handlingen er stilfuld, kort og enkel. De nygifte skriver under i protokollen, og de to unge kan forlade rådhuset som rette ægtefolk. Og vi må da også ønske tillykke, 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 tillykke. Vi er ikke taget til herstederne. Masterne her er Lyngby Radio. Og hvis de undrer dem over, hvad Lyngby Radio kan have med Gladsaxe at gøre, kan vi fortælle, at Lyngby Radio ligger i Gladsaxe Kommune. Stationen er modtagerstation for telegramtrafik og radiotelefonforbindelse for hele verden. Det er ikke skønne toner, der lyder ud i æteren, men såre praktiske. Kan de morse, så hørte de måske, at det var et telegram til SS Margrethe fra Hindhede. Ikke den Hindhede med kartofler og grønkål, men Hindhede, der har en stor betonfabrik i Gladsaxe Kommune. Der har de et par af Hindhedes betonkanoner. Fabrikken ligger lige ved Slangerupbanen, så jernbanevognene nemt kan tømmes af den store kran, der tager 1,5 ton i en mundfuld. Når den er svinget ind over de store siloer, åbner kranens kæber sig, og indholdet vælter ud. Og her afmåles sten, grus og cement. Det blandes grundigt med vand til færdig beton. Hindhedes betonkanoner er kendt af alle. De kommer på alle byggepladser med den færdige beton, lige klar til støbning. Kan de kende Expressen her? Det er Slangerupbanen. Lad os se det hele sådan lidt fra oven. Der ligger Hindhedes fabrik nede, og på den anden side af banen en anden stor Gladsaxe virksomhed, maskinfabrikken Dano Buddingeværk, som blandt andet fremstiller frugtbar kompostjord af skrald og affald. I den store monteringshal fremstiller man blandt andet stukkeranlæg. Og her er en kæmpemæssig drejebænk i gang med at afdreje en del til et kompostanlæg, en af fabrikkens specialer. Her er vognen med affaldet. En rigtig god gammeldags skraldevogn. Den skal til Dano, den kører ind, og den afleverer dagens høst. Alt affaldet kommer ind i denne rotersilo. Og en kraftig elektromagnet suger alle konservesdåser, søm og andre smådele af jern til sig. De pynter jo heller ikke i græsplænen. Her er plads til mange læs skrald. Og det går ikke lydløst af. Sådan en dejlig, fed, dampende kompost skal nok give tykke rabarber. Unødigt affald er blevet til et nyttigt produkt. Det er forbudt at tage kompost med hjem, og derfor skal man vaske hænder, inden fabrikken forlades. Renlighed er jo en god ting, som kællingen sagde. For hun kendte ikke Dens dampvaskeri. Det er det mest moderne storvaskeri i Norden, og det skal vi også se på. Her er storvask hver dag, men det er der også plads til. Hallen måler 1800 kvadratmeter, og under samme tag arbejder 150 mennesker ad gangen. Sådan en vaskemaskine tager 200 kilo tøj på én gang. Og denne stryge- og rullemaskine tørrer tøjet hurtigt og suger fugtigheden bort gennem valsen, der er perforeret og beklædt med et tykt lag uldfilt for at skåne tøjet.
Se hvor smukt det er, når det kommer ud af maskinen. Der er dog ting, der må stryges med hånden, for eksempel kitler. Og det skal gå stærkt, for der er brug for rene kitler i mange fag. Når dyrlægen for eksempel skal arbejde med bakterieprøver, må han have kittel på. Det bruger man på alle laboratorier. De kittelklædte assistenter dyrker bakterierne i petriskåle. Det er mælk, der bliver undersøgt. Den er købt et tilfældigt sted ude i byen, og nu skal det vise sig, om den er, som sundhedsautoriteterne kræver det. Når mælken er fortyndet, blandes den med næringssubstrat og sættes i varmeskab, sådan at de bakterier, der er i mælken, kan vokse. Så er det nemlig muligt at tælle dem. Og her er dyrlægen selv ved at foretage en anden kontrolundersøgelse. Mælken tilsættes metylenblot, og bakterieindholdet kan måles efter den tid, det tager for mælken at blive hvid, når den opbevares ved en temperatur af 37 grader. Disse grise ser nu ikke ud til at fejle noget. Men der kan de høre, alt er i orden. Og så fornemt har køerne det på et mønsterbrug. Det er Kolde Koldes børnemælkskøer, der leverer mælk til Gladsaxe Kommune. Dyrlægen giver Maren en lille privat konsultation. Og køerne kan med sindsro producere deres børnemælk, for de har attest for, at sundhedstilstanden er førsteklasses. Her findes hverken tuberkulose eller smitsom kastning, og heller ikke hæmolytiske streptokokker. Mælken hældes i junger og nedkøles med det samme ved vandkøling. Mælken samles sammen fra mange gårde i Nordsjælland og Hornsherred og kommer til Gladsaxe Mejeri, der giver sit bidrag til Storkøbenhavns mælkeforsyning. Et moderne mejeri er et vidunder af moderne teknik. Mælken vejes, så enhver leverandør kan få sin retfærdige afregning. Og nu skal de tomme flasker renses. For hvad hjælper det med ren mælk, hvis flaskerne er snavsede? Flaskerne gennemgår en grundig renselsesproces, inden mælken fyldes på. Ingen hånd berører dem, og efter 20 skyldninger ind- og udvendigt med stærke rensemidler er de sterile. Her kommer de rene ud af maskinen. Se, hvor de skinner. Til sidst gennemlyses hver flaske, for man kan finde de skårede og revnede frem, og de fjernes. Derefter suges flaskerne lufttomme. Det er derfor påfyldningen sker med næsten eksplosiv fart. Tænk, hvad sådan en maskine sparer af tid og arbejdskraft. Kapslerne udstanses af et langt aluminiumsbånd. Når maskinen har formet og klemt kapslen ned om flasken, slutter den ganske tæt. Så i kasser med flaskerne og afsted på lange transportbånd til kølerummet, hvor der holdes en konstant temperatur på 2 grader. Sundhed. Et hav af sundhed på flasker til voksne og børn. Gladsaxe Kommune tænker også på fremtiden og dens mennesker. Her er en af dem, måske en kommende sognerådsformand, i færd med at stifte bekendtskab med kommunens gæstfrihed. Det er den store kommunale vuggestue, vi besøger. Her flyder det med mælk og vælling. Der bliver også sørget for renligheden, og her har vi en lille Susanne i badet. Og det ser jo ud til, at hun kan lide det. De første skridt i en stor og forunderlig verden, foreløbig begrænset af tremmer, men fuld af mærkelige væsener. Der er også venlige sjæle med høje hatte. Og man sørger betænksom for, at man har selskab til det vanskelige job. På vuggestuens store veranda udfolder der sig et mondænt liv. Der leges og der soves, alt efter det øjeblikkelige behov. Verden smiler til en, og man smiler igen. Køreturen i de åbne vogne er dagens store oplevelse. Her forberedes man umærkeligt til det anstrengende liv som sporvognspassager.
Uden mad og drikke duer helten ikke. Og så er det spisetid. Nogen kan lide kosten og propper i hovedet. Jeg er velbekomme, unge mand. Andre er noget mindre tilfredse med tilværelsen og kosten. Især damen her ser unægteligt noget mellem fornøjet ud. Det hjælper på humøret, når legetøjet kommer frem. Sådan har man det i Gladsaxe Kommune, når man er meget lille. Når man vokser til, bliver legen mere alvorlig og nyttig. Drengene i skolen udvikler på sløjtsalen deres praktiske evner, og pigerne synes, at det er sjovt at lege husmødre. De vasker, og de laver mad i skolekøkkenet med alvor og indsigt. Storvasken er i fuld gang. Nej, det er ikke rent det der. Om igen. De bager. Det ser lækkert ud. De bager småkager til eftermiddagskaffen. Og middagen står på blomkål, hakket persille og medisterpølse. Der skal også nogen til den mindre morsomme opvask. Selvgjort er velgjort. Og selvom maden skulle være sveden, skal den spises alligevel. Men maden her er nu god nok. Her er fysiktime i skolen. Eleverne gør selv forsøg. Initiativet vækkes. Gymnastikken holder kroppen i form. Pigernes legemsøvelser opøver ynde og smidighed. Men drengene skal ikke have noget med tøseøvelser. Nej, noget der kræver kræfter og dristighed. Man er vel mandfolk. På skolerne i Gladsaxe er daglig bespisning af 1000 børn. Det er sund og nærende kost, der står på spisesedlen, og den bliver indtaget med appetit og glæde. Havregrød, det er mad, og mælken smager. I disse tider er skolebadningen jo en særlig fest. Der er ikke varmt vand hjemme i rørene. Og det kolde gys til sidst gør særligheden komplet. Skolelægen undersøger alle børnene 2 gange om året. Nå, så er skolen forbi for i dag, og børnene præger gadebilledet i de tidlige eftermiddagstimer. Måske ville det alligevel være på sin plads med mere færdselsundervisning i skolen. Der er for mange af børnene her, der er kommet ud på kørebanen. Skal vi ikke følge efter ham der på cyklen og se, hvor han bor? Nå, der. Moderne karré, kønt og frit beliggende, og sikkert også moderne indrettet. Vi går med ham ind. Lille søster har besøg af sundhedsplejersken, der er velkommen i alle hjem med nyfødte.
Lillesøster bliver vejet, og moren får mange gode råd, samtidig med den betryggelse det er at vide, at hun har sagkyndig tilsyn med den lille. Mor og sundhedsplejerske er åbenbart lige stolte over dette præmiebarn. Må jeg se levertrinflasken? Ja, nu skal jeg tage den. Fabrikken Ferrosan, der blandt mange andre medicinske præparater også fremstiller levertran, ligger i Gladsaxe Kommune. Ferrosans speciale er standardiserede vitaminpræparater. Her fremstilles D-vitamin ved ultraviolet bestråling. D-vitaminet er jo den vigtigste bestanddel i levertran og levertranpiller. Levertranolien bliver destilleret, og sådan bliver dekaminpillerne til. Det flydende præparat stivner, når det kommer ned i spritbeholderen. Se engang, hvor ensartede pillerne bevæger sig ned gennem væsken. Det påstås, at der er nogen, der kan lide levertran. Men de fleste foretrækker vist alligevel at få pillerne oversukret. Og det sker i disse store dracier-kedler. Her er solskin i piller til tusinder af mennesker. Der er 100 huller i sådan en ske, store nok til at pillerne bliver liggende, og sådan fyldes 100 piller af gangen på flaske, hvis man der ikke taber nogen. Det er hvide rotter, der først prøver præparaterne. Under meget strenge hygiejniske forhold fremstilles hos Ferrosan en hel række injektionspræparater, altså præparater, der bruges til indsprøjtning. Fabrikkens præparater sælges under garantimærket IDO på alle landets apoteker, også på Søborg Apotek, der ligger på Søborg Hovedgade, Gladsaxe Kommunes livligst trafikerede færdselsårer. På Nybrogårds gartneri knejser de store krysantemum i drivhusene, og blomsterne behøver ikke D-vitamin. De får danokompost. Drivhusene ligger af praktiske grunde tæt sammen. Det er et dejligt arbejde at dyrke jorden. Det kan haveejerne tale med om. Og kærlighed til jorden har vi alle. Kendskabet til den styrkning lærer børnene i kommunens store skolehaver, og afgrøderne er avlerens ejendom. Men det kulturelle liv i en moderne kommune omfatter mange andre ting. Der er skilteskrivning på købmandsskolen, kommunale fortsættelseskursus, studiekredse, søndagsskole, teknisk skole, bibliotek. Og det er jo faktisk bøgerne, som enhver kan låne, der er grundlaget for al lærdommen. Interessen er heldigvis stor. Tiden stiller krav til uddannelse og dygtighed, og ungdommen har travlt med at honorere disse krav. I læsesalen på biblioteket står tidsskrifter, blade og håndbøger til rådighed. Her kan man slå efter og gøre notater. Studinen her vil vide mere om Danmarks oldtid. Og måske er det her fra Kæmpehøjen, inspirationen kommer. Omsorgen for de gamle står også på kommunens program. Her er aldersrenteboligerne. Med de sidste udvidelser kan kommunen opfylde de krav, der stilles med hensyn til passende boliger for de gamle. I haven til de gamles hjem går man tur, snakker og nyder det gode vejr. Hjemmets ældste beboere 180 år, altså til sammen.
Sådan har Gladsaxe Kommune sørget for sine gamle. I denne stol er der strikket mange par strømper til børnebørnene. Og radioapparatet henne i hjørnet er, hvad der måske ikke er noget at sige til, også kommet på de gamles hjem. Men det kan der stadig sige noget. Man må følge med i døgnets begivenheder. Ro regatta. Ja, lad os lige høre, hvad det er. Så bringer vi en reportage fra sommerens store internationale kaproning. Vi er på Bagsværd Sø, hvor de dygtigste kaproningshold fra Europa konkurrerer med de bedste danske bådehold. Spændende og hårde dyster har der været udkæmpet, og vi er nu i gang med 4 med styrmand, Danmarks løbet, hvor bådene netop i dette øjeblik efter en usædvanlig jævnbyrdig kamp passerer målet med de dygtige roere fra Køge som vindere. Roerne slapper af oven på anstrengelserne. Det har også været en hård tørn. Hele banen igennem 2.000 meter lå bådene på linje, og det var først på de sidste 25 meter, at den fantastiske slutspurt skaffede Køge sejren. Den skønne søs bredder er kranset af et begejstret publikum, der med liv og lyst går op i de interessante begivenheder. Blandt de mange smukke præmier, der er udsat til de sejrende bådehold, er også en præmie fra Gladsaxe Kommune. Det vindende hold fra Køge lægger til broen ved målet for at få tildelt sejrens pris. Det foretages af sognerådsformand Willumsen, der lykønsker de unge idrætsmænd med den flotte indsats og sejren. Bådens styrmand får overrakt præmien med alle de bedste ønsker om fortsat held og lykke. Så roer det sejrende hold væk, og nye kaproer tager banen i besiddelse. Det er denne gang det fornemmeste løb i en kaproning. Med starten foregår ved Nybro, venter tilskuerne ved målet i spænding på, at de slanke både skal komme så nær, at opløbskampen kan følges. I myriader og skumsprøjt, i glimtende perlende vandkaskader, glider bådene sikkert hen over søens flade. Styrmændenes kommandoråb lyder, taktfast, rytmefast trækkes årene af stærke hænder gennem vandet. Nærmere og nærmere med målet, hvor idrætsmændenes sidste kamp for sejren følges og beundres. Bliver det KR, Lyngby, Kvik, Aarhus eller Odense? Kaproningsbanen på Bagsværd Sø er den skønneste robane i verden. Det siger i hvert fald alle fremmede roere. Og en sommerdag med sol og blå himmel, når søen kranses af grønne træer, hvor farver i kanoer og kajakker giver billedet en ekstra kolorit, ja, så er der vidunderligt ved Bagsværd Sø. Men det er ikke alene på bagende højsommerdage, at sportsfolkene finder ud til Gladsaxe Kommune. Når sneen ligger tykt, er der herligt i Hareskoven. Og Højnæsbjerget bliver til den dejligste kælkebakke, man kan tænke sig. Det var sommeren, vi kom fra. Hvad skulle for eksempel spejderne gøre, hvis de ikke havde Hareskoven? Sundhed, skønhed og leg. Og selvom krigsårene har tæret hårdt på skovens bestand, ligger den heldigvis stadig som et stykke uberørt natur.